Der var engang en pige, der havde vinterferie, og hun hyggede sig rigtig meget i sofaen. Men var det nu en god idé med alt det usunde? Ups, jeg lovede sin mor, jeg skulle være sund i vinterferien. Pigen havde lovet sin mor, at hun skulle være sund i vinterferien. Så hun besluttede sig for at slukke sin iPad, lade popcornene blive i sofaen og gå udenfor og prøve at være lidt aktiv. En god måde at holde sig sund på er at træne. Ligesom moren ville hun træne. Man kan lave armstræk. Man kan lave hop. Man kan også finde ud af at lave sport andre steder end i haven. Og så gik pigen ud af haven. Man kan også varme op med lidt løb. Og pigen kunne løbe rigtig stærkt. Stærkt. Man må gerne stoppe og strække lidt ud. Det er altid godt at holde en lille pause og få strukket ud. For at lave lidt sjov, kan man hoppe over vandpytter. Og nu var hun på vej ned mod stranden, hvor det blæste meget voldsomt. Møder man en bænk, har man et godt redskab. Men selvom det blæste rigtig meget, var det ingen hindring for pigen. Og skoven var lige i nærheden, så hvis man skulle have lidt læ, kunne man løbe derind og træne videre. I en skov er der mega mange muligheder. Nu vil jeg gerne lave en øvelse, hvor man skal hoppe over ting. Pigen fandt et godt sted, hvor hun kunne hoppe over ting. Ja. Er I klar på noget lidt svært? Så havde pigen en udfordring til dem, der havde lyst. Noget, der var rigtig svært. Grunden til, at det var svært, var, at det var hårdt. Rigtig hårdt. Måske tror du, det er tid til en pause, men jeg tager nogle maveopbøjninger. Pigen gav den rigtig meget gas. Rigtig meget gas. Men selv en stærk pige kan godt blive lidt træt. Bare rolig. Nu er det tid til en pause. Rigtig god afslapning, denne her. Det, der er godt med afslapning, er at få kræfter til flere øvelser. Vi starter op igen langsomt med en balanceøvelse. Nu har vi fået fokus tilbage, så nu kan vi give den gas. Og afsted det gik igennem skoven. Pigen løb og løb og løb og løb. Og hun løb lidt mere, og hun løb lidt mere. Og hun løb, og hun løb, og hun løb. Og hun løb lige indtil det var, at hun fandt et nyt spændende sted.
for en udfordring. Måske det var her. Fedt! Trapper er det perfekte redskab. Nu laver jeg nogle par hop ned ad trapperne. Nogle hop ned ad trapperne. Og når man først kommer ned, så kan man lige så godt tage op igen. Nu vil jeg gerne hænge lidt i det her stativ. Pigen havde fundet en legeplads, og en legeplads er helt perfekt. Masser af steder, man kan lave nogle øvelser. Nu vil jeg gerne lave planke. Og så fandt pigen på at slutte af med øvelsen, der ville glæde hendes mor allermest, planken. Nu tror jeg, min mor vil være stolt af mig. Nu går jeg hjem og fortæller det hele til hende. Og så skulle pigen hjem, og hun løb selvfølgelig. Om hun løb hele vejen, det ved vi ikke. Men op ad trapperne, det kom hun. Og hjem, det kom hun også.